alguien. Yeah. I love the peace. Forløb er det ikke slemt. Jo. Det kommer. Hold nu kæft. Vi kører her. Vi kører op ad sporet her. Og så kører vi op på ryggen der i røgnen. Og så kører vi ud over den, hvor vi kan se. Der er en lille bane der. Hvis man er bange for at køre ud over. Så er velkommen til lige at køre ind i ordning, og så har vi lige kigget, hvad er det, vi skal i gang med. Det er faktisk en rigtig god idé. Og det synes jeg, vi skal gøre, jer, der ikke har prøvet det før, og så måske er det uskyldigt. Så vi går lige en tur ind over og se, hvordan det ser ud, og over så ud igen, og så kører vi så op. Men, lige fresh, jamen det er godt. Ja, det er. Okay, er I frisk på at køre ud over derhenne? Så kører vi bare hen over, midt hen over rundingen, der er derinde. Når I kommer ud, så lad nu køre for langsomt. Og lad for guds skyld være med at røre ved bremserne. Hvis man har bremset, så er det et stykke tid inden, man kommer ud over. Ikke noget med at røre bremserne, lige så snart I er henne ved kanten. Forbudt. Og ellers er det bare sådan. Hvis I tænker på en jockey, der er ude at ride, sådan lidt op i, pedalerne, lidt røven lidt, og så ud over. Men altså, den har lavet meget om. Førhen, der var det reelt drop, sådan så man fløj ud over. Det gør vi ikke mere. Selvfølgelig afhængig af, hvor stærkt man kører. Men, og de forreste, dem der synes, de er de forreste, I er velkommen til at køre to omgang. Men I kører bare lige igennem rundt op og tager en tur til. Værsgo at køre. Ja. Hej. Ikke røre på en.
Nu skal I se, vi kører lige op ad den der lille stejle rampe herop. Så skal jeg vise jer en lille sjov ting. Super. Du kan godt tage op ad Hasselvejen, ja, eller den anden vej, det må I sætte dig. Nej, det er op. Den plejer man jo at køre op af, jo. Ja, det ved man også. Det kunne lykkes, når to gange kom op. Prøv lige at høre en gang. Vi skal ned ad den der. Og så skal vi sigte efter træerne der. Der holder vi så til venstre. Der kommer der en anden lille nedkørsel. Så derovre ved de røde bomme. Kan I se det? Ja. Der er der en rest. Sørg for at køre lige hen over den. Hvis I kører skråt på den, så kan man meget nemt komme til at lægge der. Så kør lige på. Nedad her, hold til venstre, hen over resten, og så ud til hovedstien, så ses I der. To fingre på bremserne. Og hvis man vil bremse, det skal man ikke. Det er forbudt. Men man kan godt tage farten lidt af. Så let tryk på bremserne, så man tager farten af, hvis man synes, det går for stærkt. Det er helt okay. Men ikke bremse i røbe røv, det siger du bare. Let træk på bremsen med to fingre, og hold godt fast i styret. Værsgo. Hvis ikke man tør, så kan man køre ned af Astralvejen, og så køre højt til venstre. Det er fint, hvis man ikke vil. Det er helt okay. Jeg tror sgu, jeg tager Astralvejen. Ja, det er godt. Det gælder om at sige fra, hvis man synes, man er udfordret for meget. Det er rigtig godt. Ja, jeg bliver lige og filmer lidt. Ja. Altså ikke sådan en film, men jeg lige ved at lave en hyperlapse af lidt af det, så vi har lidt sjov at se, hvad vi laver. Skal du med det her? Jeg tænker, at noget af det, du skal sådan lige give mordet på, det er, at de skal altså være langt selv. Ja, det er ikke. Ja, det gør. Jeg kommer fra din venstre. Det giver bare mening, at de stående deroppe og filme, mens folk kører ned over i stedet for. Ja, helt nok over. Så det var ikke fordi, jeg tjekkede en aftale.
Ja. Nå, her har vi været før.